lort i helvede. Jeg vidste bare, du ikke kunne holde. Det vidste jeg bare. Anden giver rundt i ringen, og så bare op i sjældent her. Nej, det er helt pissevådt det her. Kom med dig. Det er totalt rundt, eller hvad? Kanon! Prøv lige at vride det dæk deroppe.